bedstemors sidste ord var, familiens hemmeligheder ligger nede i kælderen. Så lad os da gå ned og tjekke det. Det er ikke et menneske, I er op imod. Han er gammel som vinden og ung som vinteren. Han er den levende døde, der stjæler de sovendes blod. Hvem er du? Vampyr! Eller ballade. Sove om dagen, spise piger om natten. Det er sgu ikke så tosset at være vampyr, tror jeg. Crucifix nu! Kæft, hvor er I grimme.